Hej så sammen, velkommen tilbage til endnu en video. Velkommen til en ny draft challenge. I har taget sindssygt godt imod min video lige på det sidste, og I tog især godt imod en af mine draft challenge, som jeg lavede her for noget, eller for et par dage siden, jeg ikke faktisk kunne huske, hvornår jeg lavede det. I tog i hvert fald sindssygt godt imod det, og det er trods alt det vigtigste. Så i dag der skal vi lave noget lidt anderledes, fordi jeg skal faktisk ikke selv bestemme min draft. Sidste gang var det Premier League Team of Season, der fik jeg lidt lov selv at sådan bestemme. I dag der laver vi C-draft, fordi det der er nogen, der er sådan Siri. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde hende, okay? Der var nogen, der efterspurgte det, jeg tænkte, det kunne være sjovt nok. Jeg har set en hel masse andre lave det, så det er ikke noget, jeg selv fundet på. Det kan jeg jo lige skal være ærlig at sige. Men jeg har faktisk aldrig set andre lave det. Altså, jeg skal være ærlig at sige, jeg ser generelt ikke særlig mange FIFA-videoer selv som sådan. Så jeg har set folk har lavet det, men jeg har ikke set videoerne, så jeg ved ikke, hvad folk de plejer at gøre. I dag der kommer jeg til at lave det på min egen måde, og hvis det er, de så godt vil have, at jeg laver, eller hvis I gerne vil have, at jeg laver det på en anden måde en anden gang, så kan jeg jo skrive noget i kommentarfeltet, så kan det jo være, at jeg laver en part 2. Hvis I virkelig godt kan lide det, så kan det jo være, at jeg laver en part 2. Men vi er inde i draften, jeg tænker lige bare prøve at lad os lige købe draften, I ved. Lige ind med skysene, okay, sådan der. Formationer, jeg tænker lige bare, vi skal starte ud med, at Siri skal få lov at vælge til, at jeg ikke ved, hvad jeg snakker om egentlig overhovedet. Har jeg overhovedet forklaret det? Men ja, det er selvfølgelig den her stemme her på mobilen, som så vil snakke for os, og så vil ligesom bestemme. Så lad os prøve at tage et godt eksempel. Siri, nej, nu hørte den mit godt eksempel, for fuck's sake. Siri, sig et tal fra 1 til 5. Hvad, har du tænkt dig at snakke? Siri, sig et tal fra 1 til 5. Resultatet er 5. Okay, du er lige lidt højere. Prøv at se, så skal vi jo tage... så skal vi tage 5. Okay, 4-4-1-1. Yay. Jeg tænker, at vi gør det på nogle lidt anderledes måder, sådan lidt histe her. Jeg tænker bare, at vi starter lidt ud med bare at gøre det samme hver gang, hvor vi skal sige et tal fra 1 til 5, og så kan vi jo lave nogle andre forskellige ting. Det kommer senere hen. Vi fortsætter lige sådan her. Sig et tal fra 1 til 5. Du er eddermame høj. Basakli, altså af alle fucking mennesker. Ja, 53 udholdenhed, jamen det er helt perfekt til mig. Netvet var der, Øse var der, Coutinho var der. Ved du hvad, jeg har også taget Fabregas, men det er bedst Basakli, altså. Der er allerede hype over den her draft, jeg kan allerede mærke det. Smid et kæmpe like i hvert fald, hvis I gerne vil se en par toer der. Hvis det er, de føler jeg underholdt af det. Så lad os sige 500 likes, og der kommer en par to af Siri draft selvfølgelig. Okay, lad os tage angriberpositionen. Lad os lige prøve at teste Siri det, så kommer der nogle fede. Okay, Okay, lad os prøve at se, om den kan gøre det. Jeg ved ikke, om den kan gøre det. Ej, nu kommer jeg til at snakke, imens jeg kommer til at trykke. Fuck, glem det. Jeg er ikke sikker på, hvad jeg forstår. Åh, hold kæft. Lacazette eller Collins? Ja, den forstod jeg ikke. Her er, hvad jeg fandt. Du er høj. Men hvad? Modstanderen føler med mig, hvor snær. Nej, det er ikke det, jeg skal. Hvad fanden? Jeg skruer lige lidt ned for den. Den er lige lidt høj nok. Jeg tror godt, I kan høre det, hvis jeg skruer lidt ned. Okay, det er også nogle svære navn. Okay, lad os bare sige 1-5, så hvis den ikke kan finde ud af det her. Sig et tal fra 1-5. Svaret er 4. Jamen altså, jeg giver simpelthen op på den her draft allerede. Storani, du må lave sjov med mig. Okay, han er 4-stjerner, så indtil videre, så har vi Storani og jeg er Basakli. Yes. Jeg gider godt at se, om jeg kunne få nogle nemme navne, så jeg ligesom kunne prøve at sige til en sådan et af de her to navne. Så prøv at se, nu kan vi for eksempel sige, lad os sige Royce eller Giggs for eksempel. Jeg ved ikke, om man kan tage Pettis. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det helt præcis. Okay, lad os gøre det lidt sjovt for os. Så lad os sige, at vi får lov at vælge selv den her gang. Så jeg siger Pettis eller Giggs. Og så siger vi, Giggs han er 1 og Pettis er 2. Sig et tal fra 1 til 2. Det er 2. Ja, Pettis, jeg tager ham gerne. Han er 4-stjerne skill, så det er lidt bedre. Lad os bringe en center forward. Lad os se, hvem det bliver. Mbappe og hvad? Prøv at. Og ved hvad? Vi ved alle sammen godt, jeg ender op med Rafael, gør vi ikke? Sig et tal fra 1 til 5. Svaret er 2. Jamen, jeg tiller. Zapata, jamen ved du hvad, det er fint. Det er fint, Zapata. Ved du hvad, du er velkommen på holdet. Jeg synes faktisk, indtil videre, så går det utrolig godt. Send dig med. Okay, hvordan skal jeg... Nej, fuck, hvorfor... Bernardo Silva! Okay, lad os sige en ting. Nu siger vi, sig et tal fra 1 til 10. Hvis det bliver fra 5, eller hvis det bliver fra 6 til 10, så må jeg vælge selv. Men hvis det bliver et tal fra 1 til 5, så må jeg ikke vælge selv på den her position. Skal vi sige det? Så hvis det bliver fra 6 til 10, så må jeg vælge selv. Sig et tal fra 1 til 10. Det er 5. Jamen altså... Nå, men Strupmann, du er også meget god. Ja, det er fint. Okay, lad os prøve det igen. Det synes jeg faktisk var okay sjovt. Lad os lige tage en center midt nu her. Det kan godt blive højt rated. Måske Eriksen, De Bruyne, prøver at jeg vil tage jer to til vandet. Så lad os sige det igen. Lad os sige... Ja, lad os sige fra 6 til 10. Nej, lad os sige 6 til 10. 6 til 10, og vi selv må vælge. Sig et tal fra 1 til 10. Det er 6. Yes! Hvad tager vi? De Bruyne eller Eriksen? Skal vi ikke tage noget Eriksen for at få lidt dansk ord? Så lad os tage Eriksen. Det tænker jeg kunne være meget fint. Okay, lad os sige, de næste tre, dem skal jeg tage
blindfoldet, kan man sige, på en eller anden måde. Eller vi skal finde ud af, hvor mange jeg skal tage blindfoldet. Så lad os sige fra 1 til 5, hvor mange skal jeg så tage blindfoldet. Og så finder vi jo så ud af, hvor mange jeg skal tage blindfoldet. Så vi spørger, sig et tal fra 1 til 5. Det er 3. 3, okay, jamen så tager vi 3 blindfoldet. Jeg tænker, det kunne være meget sjovt lige at mixe sådan noget op med den her C-draft. Og jeg tænker ikke, at jeg behøver at vende mig om, så jeg ikke kunne se dem. Så jeg siger egentlig bare på forhånd, hvem vi skal tage. Så nu siger jeg, at vi tager nummer 4 den her gang. Så nu trykker vi, og så tager vi nummer 4. Lad os se, hvad vi får. Okay, Peppe. Ja, tak. Det er faktisk godt af mig. Det vil jeg sige, det er godkendt. Det er faktisk virkelig, virkelig godkendt. Sindssygt. Okay, jamen, så får vi en fin spiller. Okay, så lad os tage centerbakker. Der siger vi 2, tænker jeg. Så vi trykker. Okay, det er en høj rate endda. Og vi får Kelina. Det er Strongling. Vi kunne have fået Sule Team of Season. Det havde været fedt. Men hey, vi får Strongling til Barsakke. Det er ikke helt dumt. Så vi tager en målmand. Og så siger 4. Jeg nåede lige at sige det, inden de kom frem. Fuck, man. Altså, for helvede. Nå, startopstillingen indtil videre, den er sgu egentlig meget godkendt, vil jeg sige. Den er, den ser spændende ud, man. Jeg glæder mig, altså, jeg sidder helt og ryster så meget, jeg glæder mig. Sig et tal fra 1 til 5. Det er 1. Jordi Alba? Ved du, Alexander kunne lige have givet Strolling, men hey, Jordi Alba, det er godt kort, så derfor så tager vi det. Okay, hvor mange må jeg selv bestemme? Lad os sige 1 til 3. Hvor mange må jeg selv bestemme den her gang? Sig et tal fra 1 til 3. Det er 1. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig 1. Selvfølgelig må jeg kunne bestemme 1. Men lad os tage en god, så tager vi reserve her den første. Den plejer at være god. Ja, okay, højt rated, så lad os se, hvad vi får. Jeg tænker næsten, vi tager Perrin, fordi det er Strongling dernede, I guess. Altså, fuck, det var bare den mest kedelige, jeg overhovedet kunne få. Lad os tage Perrin i hvert fald, jeg tænker, det er fint. Så får vi noget kemi dernede. Sig et tal fra 1 til 5. Resultatet er 3. Vi får en Team of Season, sindssygt. Nå, men det tager jeg gerne. Ja, jeg tager det. Hæftigt startopstilling. Altså, jeg tænker, dem vi kommer til at møde i draften, de frygter os jo helt vildt. Okay, hvor mange må jeg selv bestemme fra 1 til 5? Nu må den da være mere flink mod mig. Sig et tal fra 1 til 5. Svaret er 1. Ja, fint. Ja, fint. Jeg tror bare, vi lader være med at spørge om det. Ved du, lad os bare tage... Nej. Jamen, altså, det er da også bare den uheldigste draft, jeg overhovedet kunne lave det her. Jamen, hvad vil jeg overhovedet lægge op? Altså, der er ventet, der var match overhovedet med noget her. Lad os tage en... Fuck, vi tager bare på en fræn, jeg er ligeglad med. Hvor mange skal jeg lave blindfoldet? 1-5. Her er, hvad jeg fandt. Hvorfor er det, jeg spørger, hvor mange jeg skal lave blindfoldet? Hvorfor siger jeg bare 1-5? Hvad mener jeg? Sig et tal fra 1-5. 3. Okay, jeg skal lave 3 blindfold nu, så vi siger nummer... Lad os sige nummer 3. Lad os sige nummer 3. Jeg synes, den er højt rated. Ja, okay, vi kunne have fået arbejde med, det kunne være fedt. Men hey, vi får en Chiefer til sidst igen. Det er fair nok, det er en bedre angreb, end det vi har nu at gøre med. Han er dog 60 stjerner skillet, så det er lidt nedtur. Så vi putter ham ind på center forward pukke. God kemi, der er lige på en god 3 kemi. Det kan jeg godt lide. Okay, vi ser nummer 4 her, tænker. Og det er en højt rated igen. Vi får en højt rated Chiefer til sidst. Han er god faktisk. Nej, altså fuldstændig sindssygt senere, vi ser her. Og det gav bare endnu bedre kemi, som I kan se. Det gav lige minus 1 kemi, det er jo helt perfekt der. Og den sidste, den tager vi her, vi siger nummer 5. Ja, altså det kan jo være lige meget, når vi får det her. Jeg tager det. Okay, nu siger vi sig tal fra 1 til 5, og det tal, det skal vi så gøre de næste 3 spillere, vi så vælger. Så hvis vi får nummer 3, så skal vi vælge nummer 3 3 gange i streg, for eksempel. Sig et tal fra 1 til 5. Svaret er 2. 2, okay. Jamen, så skal vi tage 2 de næste 3 gange. Så det bliver fedt. Lad os se, hvad vi får. Højt rated nu. 2. Alexander, det giver kemi. Det tager jeg gerne. Plus 9, mand. Det er lunetider der. Så lad os lige få en god 2 igen. Okay. Positive tanker nu til den sidste her. Vi får... Okay. Det kunne have været bedre, selvfølgelig. Vi er i maj. Vi er ikke i marts. Okay, vi har de sidste 4 positioner. Hvor mange må jeg selv vælge? Nu tager vi den en gang til, og hvis jeg får 1, så flipper jeg. Sig et tal fra 1 til 4. Det er 2. Ja, jamen når jeg ikke må få 1, så er det jo selvfølgelig 2. Jamen, vi får 2 at vælge, men hvad tager vi? Målmand behøver vi jo ikke nogen, så jeg tænker, vi sparer den position. Vi tager de her 2 ned, så en af dem er nok centervej. Så får vi selvfølgelig en højt rate på centervej. Jeg tog mig lige til næsen der, fordi jeg skulle lyse. Og det er ikke særlig sjovt med mig. Jeg nyser sådan 30 gange, når jeg først nyser. Det er i hårde tider. Jeg tænker, vi tager ham med Hakimi. Altså, jeg tænker, why not? Vi mangler lidt bedre. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil gerne prøve ham, der timer siden. Og lad os tage Tagliafico. Ja. Jeg er ekspert i mine navne, det ved jeg godt. Og den sidste, vi må vælge selv, det er også en højt rated. Hvad får vi? Vi får, Igen, det er nogle positioner, vi ikke rigtig kan bruge som sådan. Vi kan måske få Manolas ind i stedet for Barzagli. Tænker, jeg ved godt, kemien går lidt i stykker, men hey, vi får en bedre centerback. Så det er nok det, vi tager. Så får vi
Manuel og Søren. Super. Og de sidste to, vi har tilbage, dem vil jeg selvfølgelig bare lave med at sige, som vi plejer at gøre på starten. Så jeg skal selvfølgelig lave noget tryk på C-knappen, inden jeg overhovedet har snakket færdig. Se et tal fra 1 til 5. Svaret er 3. Maja Lopez. Åh, tag stikken, altså, come on. Se et tal fra 1 til 5. Det er 1. Ja, vi må ikke få Cantelo, selvfølgelig ikke. Nej, nej. Så det... Det er det draften. Ja, I griner derude, jeg ved godt, I griner. Lad os, jeg tænker da bare, skal vi ikke bare springe ud i det, og så se, hvordan det kommer til at gå. Det kommer til at gå her, jeg gider ikke engang lave en struks eller prøv at. Vi skal bare ind til draften nu, og så forhåbentlig, jeg ved ikke, hvad jeg kan forvente af den her draft overhovedet. Vi bliver nødt til at tro på det, han sidder og skrald griner af mig, han gør. Han sidder og fucking flækker og griner. Og der, Thiago. Ja, man kan ikke stoppe La Croqueta, selvom jeg har dårlig kvist selv, kan man ikke det. Men jeg sagde jo, jeg havde mental, selv gjorde jeg det. Anden runde, hvad kommer jeg? Igen, mand. Altså, hvorfor er der ingen, der laver det samme som mig? Det kunne være meget mere fair, tænker jeg, i stedet for, at jeg skal møde det her. Straffe! Oh my god, efter 3, han har sat den på pausen der. Prøv at, hvis det sker to kampe i streg, jeg flækker af grig. Venstre, altid venstre. Ja tak, mand. Okay, hvis han gør det nu. Nej, han gør det ikke, satan, mand. Jeg troede lige... Okay, det havde været den nemmeste semifinal, mand. Nu pauser han igen. Hvad laver du? Og Perisic er stadig. Vi ser ham derovre. Og så står der 2-0. Ey, det kører med det her hold. Det er verdens bedste hold. Jeg ved det bare. Så er det godt spillet, så er vi helt fri. Og vi chipper den. Ja tak, mand. Den går faktisk ind. Kom nu, mand. Væk med mig. Endnu en runde done. Kan man sige, skal vi lige prøve pausen. Bare lige for at se, om han vil rage på det, eller hvad han nu vil. Så er Stuiano afsted. Pukki med dragbacket afslutter. Let's go, Pukki. Jeg tror aldrig, jeg skulle nogensinde juble over en Pukki-score. Men nu har jeg også prøvet det, kan man sige. Semifinale på 40-50 minutter. Ja, jeg tager det. Semifinaletid. Lad os da bare komme i gang og se, hvad vi møder. Damn. Tryhard igen. Er du seriøs, mand? Bang. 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 Bang! Okay, det er et sygt godt mål, det der igen, Pukki. Kom nu, altså. Igen, som sagt, jeg ved ikke, om jeg skal juble over en Pukki-scoring, men altså. Nu, igen, som sagt, nu har jeg prøvet det for anden gang i mit liv. Det er noget nyt i dag. Så Pepe, manden er afsted. Det kan jeg love jer for. Han er altså flyvende. Og han er ikke til at stoppe nu. Og han laver assist til Pukki. Kom nu! Ja, det er for nemt, det er. Spiller ikke med det. Giv mig noget udfordring. Kom nu med det. Nej, der er plads. Der er for meget plads. Åh, han får scoret 2-1. Så det endte rage quit i dag nok. Eller i dag. Den er kamp nok. Oj. Så Pukki er afsted. Pukki! Og så er der hat-trick til Pukki, mand. Det er fandme godt at se. Jeg kan lide det. Det er sygt spillet der. Det er faktisk sygt spillet. Han sparker sikkert over et langt hjørne. Jamen, så laver mit AI, der bare fucking straffe, altså. Sådan kan man selvfølgelig også gøre det. Jeg ved, at du sparker venstre. Kan vi ikke bare lade være med at spille tiden? Okay. Bare glem, hvad jeg sagde. Vi er til Thiago, han er helt fri. Det er godt at se. Og så ser vi ham. Stuani hedder du. Og du banger den ind, mand. Stort 4-2. Akre. Lidt grim med det der muskel. Ja. Så bliver det 5-2. Er vi klar? Ja tak. Eriksen slukker kampen. Han sætter på pause. Ved du hvad, hvis du også kan spare mig noget tid. Altså, så har vi spillet. Hvad har vi spillet? 107. Ja, vi har spillet 107 minutter nu for at komme til en finale i FIFA. Det er faktisk ikke helt dårligt. Jeg klager. Okay, et hold, jeg måder en masse team of the years. Nu når jeg ikke lige viser det hele, fordi jeg lige selv sad og sov. Men altså, der var masser af team of the years. Det tager vi som en bonus. Kæmpe tryharder. Igen kæmpe tryharder. Nu skal jeg sæbe med flæk, der jeg skal. Det er bare løgn. Altså, hvorfor er det så et mål, han skal komme foran på? Det er den største tryharder, vi møder i finalen. Virkelig. Altså, hvis I går tilbage og bare kigger på en 12 og holder pause, man kan bare se, det er så en lille taber, der bare sidder og tryharder helt ind i draft. Gider han overhovedet bolden? Nope. Og så kan du presse op. Du lagde lige mærke til, at du stille med bolden. Super. Så kan jeg jo bare lige gøre sådan her. Ej, det er det, der sker, når du presser op her. Og det beviser bare, hvor dumt det at spille egentlig er. Fordi hvis du presser op manuelt, så bliver du straffet. Altså, prøv at se. Så det er derfor, han ærer jer. Okay, nu kommer der 200 IQ. Er I klar? 3, 2, 1. 200 IQ. Bang. Nej, så rammer den muren. Satans. Og Peppe. Og så skal man bare grønne. Og så er det mål. Hvor er det dumt der, hvor er det dumt, mand. Men vi scorer, hvor er det vigtigt, vi møder det sygeste hold her i finalen. Prøv lige at se, jeg sagde bare, at jeg skulle tage ham grøn, det gør jeg.
Pookie er stadig, mand. Nu synes jeg lige pludselig, han åbner op ham her. Det er som om, han lige føler sig presset nu. Det er som om, han føler sig presset, hva'? Det er som om, han føler presset. Shhh. Åh, ja tak. Luk og sluk. Prøv 64 nu, jeg er ligeglad. Shhh, ja, ved du hvad? Lad os tyse på med en game, for jeg synes faktisk, det er meget bedre. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Det føles faktisk rigtig godt, det er virkelig. Og så lad os lige, lad os slutte af med men jeg vil godt have dabbet. Nå, nu dabber jeg heller ikke i virkeligheden så. Ja, jeg vil godt have dabbet. Jeg kan heller ikke lave det der i virkeligheden, hvor der han lige laver karate kick om ugen. Så det, vi dropper begge ting. Hvordan går den der overhovedet ind? Prøv at du får ikke lov til. Vi er 91 minutter, der er lagt 2 minutter til, så gør man bare noget, der er så simpelt som det her. Lalalala. Easy. Oh my god. Hvordan jeg går det der? Det ved jeg ikke, men vi gjorde det. Så forhåbentlig vil jeg nu belønne mig godt. Prøv at jeg har vundet en draft med nok noget af det dårligste draft, nogen nogensinde har set på det her tidspunkt af året. Lad os se, der har været Team of the Year, Team of the Season, og vi får en. Ja, ja, fed, yeah. Bare ødelægge min video. Ødelæg hele min video, det er fair nok. Første pakke, lort, ingen workout. Anden pakke, vi får vi noget godt, får vi ikke noget godt, vi får ingen workout. Altså, come on. Og tredje pakke, tredje gang plejer at være lykkens gang, eller hvad end man nu siger. Ikke en premium guld pakke nok, men lad os nu se, om der sker noget. Sker der noget? Nej. Ej, jeg vil sige tak, fordi I gør så med. Det var en sindssygt sjov video at lave det her. Vi fik lavet en så dårlig draft. Eller Siri, og jeg gjorde faktisk det. Tak, fordi I gør så med. Lad mig høre, om I godt vil se en part 2 af det her. Som sagt, 500 likes, og vi laver en part 2 af det her Siri draft. Men måske gør det på en anden måde, som I gerne vil have det derude. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Man skal jo draft channel sådan noget i kommentarfeltet, så kan jeg selvfølgelig nok lave det. Ellers er ikke så meget at sige. Subscribe selvfølgelig, det er gratis. Det er nyt. Ja, det ved jeg så ikke, om det er, men det er gratis i hvert fald. Tak, fordi I gør så med. Tak for at kærlighed. Skriv en kommentar, hvis du har lyst. Skriv en kommentar, hvis du har overskud. Det må du selv bestemme. Men ellers er ikke så meget at sige fra min side af. Vi ses selvfølgelig i næste video.